Vi begynder ved dåben. Der så han i grunden vældig sød ud. Nu kan man også se, at han har fået sit gode humør. Kasper er nu 9 år og har fået kulør på tilværelsen. Nu er han jo blevet til en flot ung mand. Men hvad med fremtiden? Kommer han til at ligne sin far? Og måske, når han bliver gammel, også sin farfar? Eller kommer han til at ligne sine ældste rødder?